Nu kan man starte med at lave en e-bog, noget bog. Man kan i starten vælge med forskellige formater, eller også forlagen. Jeg vælger her et kvadratisk format, og nu ser jeg min forside, og øverst til højre kan jeg gå på plussymbolet, og nu begynde at arbejde med min e-bog. Jeg kunne starte med at indtaste noget tekst, for eksempel en overskrift. Den kan jeg så med det samme også bearbejde herinde, i hvert fald lidt. Jeg kan også sige, at jeg er færdig, og nu kan jeg markere min tekst og enten bruge højre mus-taste for at komme ind og for eksempel gå på format. Så har jeg her flere værktøjer til at bearbejde min tekst. Jeg kan også markere teksten og gå øverst til højre på i-symbolet, og så åbner sig det samme menu. På plussymbolet kan jeg også finde en række andre optioner. Vi kan importere. For eksempel kan vi lede efter billeder. Og der har jeg lagt mærke til, at gør man det, så leder programmet på den side, der hedder Pixabay. Det synes jeg er meget fint, fordi på Pixabay ligger billeder, der ikke sådan set er belastet med en streng copyright, men hvor billederne kan bruges frit. Karten, dateien, jeg kan også uploade filer. Jeg uploader en PDF-fil. Jeg kan gå videre her, så er jeg på side 2, side 3 og så videre. Jeg kommer tilbage igen. Og hvis jeg går på i-symbolet, får jeg også nogle optioner i forhold til min side. Jeg kan vælge forskellige farver som baggrund. Jeg har flere optioner hernede. Og nu går jeg lige tilbage til forsiden. Og lad os sige, at jeg er færdig med min e-bog, så kan jeg afspille den her øverst til højre. Jeg kan også vælge at få e-bogen læst op. Vi kan så også gå tilbage og bearbejde vores e-bog igen. Vi kan også gå endnu et skridt tilbage, så er vi igen i biblioteket.